tænkt over at blive bedemand. Men konceptet er sgu genialt, hvis man vil være i fred. Hvad fanden laver du? Du skal da ikke gå og slå på kunderne. Det er en bedemandsforretning, det her. Det gør man sgu bare ikke, det der. Det er alle tiders job for en nybegynder. Så holder ørerne stive, så kan du virkelig lære noget. Behøver vi have de her åndssvage dragter på? Hører du overhovedet ikke efter, hvad jeg siger? Den krasser også. Så Pjat, den krasser da ikke. Jo. Det gør den ikke. Det er 100% bomuld. Min krasser. Ved du hvad, du beholder den bare på. Kraftedeme for mig, mand. Få sådan en dragt på igen. Hvor kraftedeme hold det angang, du skyder mig, mand. Vänta lite, det är du. Du maler med pengarna. Nej. Hold kæft, hvor var det dumt. Alle kunne se, at den der mand var en svindler. Alle undtagen dig. Nej. Jo. Nej. Jo. Det var sindssygt mange penge. Ja, tjena. Jakob. Hvorfor? Ja, det är polisen. Kan vi komma in och kika lite? Jeg er ked af, at jeg blev lidt grov ved dig derude. Det var dumt gjort. Jeg skulle heller ikke have skudt. Jo, det... Nej, det skulle jeg ikke. Men bliver ophidset, og så bliver man stresset, og så gør man nogle ting. Jamen, der gik jeg sgu over stregen. Det gjorde jeg. Jag är med bror. Hvad siger du? Vad med morgon? Jeg kan fandme da ikke forstå, hvad du siger, når du har munden fuld af mad, mand. Mere mørbrad. Ja. Ved du hvad, hvis du ikke har så fuldstændig vanvittigt forhold til andre folks penge, mand, så er det her aldrig sket.